En stor del af verdens fødevarer er genmodificeret, men de findes ikke på hylderne herinde. Det er fordi vi rent faktisk ikke ønsker at købe dem. En GMO det er en organisme, der er blevet genmodificeret. Genmodificerede fødevarer kan bestå af, indeholde eller være fremstillet af en genmodificeret organisme. Eksempelvis genmodificeret majs eller olie fra en genmodificeret sojabønne. De fleste af de GMO'er, der blev udviklet til fødevarebrug, er planter, som blev gjort mere modstandsdygtige over for ukrudtsmidler eller angreb af skadedyr og sygdomme. Vi har spurgt forbrugerne for at se, hvor meget danskerne egentlig ved om GMO'er. Jeg har aldrig hørt om. Er det en Nej, det ved jeg ikke. Vi er hos Vesterbordingård, en svineproduktion nær Silkeborg. Knud Thomsen, ejer og bestyrer, har ca. 1600 søer, som føder ca. 52.000 smågrise om året. Grise, der ender på dit og mit spisebord inden for et halvt år. Knud Thomsen mener, at det som svineproducent i Danmark kan være svært at fravælge GMO-sojaen som foder. Han går selv meget op i GMO og har rejst til lande som USA og Brasilien på grund af sin interesse. Knud Thomsens 100 søer i denne stald har både prøvet at blive fodret med GMO og GMO-frit foder. Oplevede Knud Thomsen mon en forskel i foderskiftet? Jo, nok ikke nej. Altså, jeg kan ikke sige, at grisen hverken har det bedre eller dårligere ved at bruge GMO-soja på ingen måde. Heller ikke altid af mig. I modsætning til Knud Thomsen oplevede æggeproducent Claus Storgård Nielsen en forandring, da han ændrede fodret til sine 16.000 høns i æggeproduktionen fra GMO til GMO-fri soja. Vi har ringet til ham for at høre om hans foderskifte. Jeg har jo en kammerat, der startede med det inden mig, og han var efter mig i et halvt års tid, for at jeg skulle prøve det. Og jamen altså, for at være helt ærligt, så tænkte jeg, der kan ikke være nogen forskel på det. Soja eller soja. Men så efter et halvt års tid, så tænkte jeg, for at få ro, så må jeg vist hellere prøve det. Fordi så kan jeg da bekræfte, at der ikke er noget i det. Men hønsen, de startede med at få det torsdag morgen. Søndag morgen, der kunne vi se det ganske tydeligt på ægen, at der var sket et eller andet inde med hønsen. Så det eneste, der var ændret, det var sojaskrå. Altså, vi skiftede jo fra almindelig sojaskrå, som var genmodificeret, til non-GMO. Og der kunne vi se den her, den her forskel på ægen. Men så i løbet af en god måneds tid, så hønsen, de ændrede sig. Hvordan de opførte sig inde i stallen. De blev væsentligt roligere. De holdt op med at pille hinanden. Fordi det er jo et stort problem med høns, at de piller hinanden, tager fjerden af hinanden. Og altså, de blev simpelthen meget mindre stresset. Og der var sådan flere forskellige ting. Strøelsen inde hos dem blev meget bedre. Deres mave, den blev bedre. Og altså, der var sådan mange ting, der lige pludselig begyndte at fungere bedre. Jamen altså, i dag, jamen altså, hvis jeg skulle tilbage til almindelig sojaskrå, så ville jeg egentlig næsten hellere lukke produktionen, fordi det ville blive træls at arbejde med, når man har prøvet det andet her. Ja. Hvor lang tid siden er det, du skiftede? Det gjorde jeg i februar 12. Februar 2012? Ja. Okay. Og jamen, nu vil jeg så spørge, om du efterfølgende havde skiftet tilbage til GMO-foder, men det kan jeg jo så regne ud, det har du så ikke gjort. Nej, det har jeg ikke. Det kan jeg love dig. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Ja, det mener jeg. Det ved jeg, det er. Specielt på grise. Ja, og det er ganske forfærdeligt. Vi er på besøg ved Aarhus Universitet for at snakke med seniorforsker Bate Strandberg med ekspertise i risikovurderinger af GMO-plantearter. Jeg hedder Bate Strandberg. Jeg er seniorforsker ved Aarhus Universitet. Her ved Institut for Bioscience, og jeg er uddannet biolog,
arbejder med planteøkologi, men også plante-insekt-interaktioner. Og jeg har i en periode arbejdet forskningsmæssigt med GMO'er, gensplejsede planter, og det var cirka fra 1999 og frem til 2005, hvor vi skrev bogen her. Det var i den periode, der også var moratorium i EU, det vil sige sådan en tænkepause i forhold til dyrkning af GMO i det hele taget. Og vi benyttede så chancen for at søge om nogle penge, så der også kom nogle forsøg til at køre i Danmark. Ellers kørte alle de store forsøg i tænkepausen i England i forbindelse med noget, der hed Farm Scale Evaluations, som var et meget stort projekt. Og vi synes, det var ærgerligt, at man ikke brugte sådan en tænkepause til at blive klogere. Så vi havde også projekter kørende her i Danmark, og dem var jeg meget involveret i. Yeah. Så det er sådan min baggrund i forhold til GMO'er. Kom med nogle eksempler. Jeg var blandt andet for 2 år siden var jeg på en tur til Brasilien, hvor vi var nede og se og besøge nogle brasilianske landmænd, som dyrkede det her soja. Og de pågældende 2 landbrug, vi var på, der den ene havde både GMO-fri soja, men han havde også GMO-soja. Og vi begyndte jo at se på de der marker, hvor man har GMO-soja. Grunden til, at man laver GMO-soja-planter, det er jo, at så har man lettere ved at ukrudtsbehandle planterne. Det vil sige, at man kan bruge Roundup på markerne til at kvæle alt ukrudtet. Og så kan du langt billigere end at bruge alternative kemikalier eller bruge mekanisk bekæmpelse af ukrudt, så kan du jo lave en billigere vare med GMO. Jamen, jeg kan lige fortælle en lille historie fra, jeg besøgte England, hvor de kørte store farm scale evaluations, som var vurderinger af GMO-afgrøder på 60-70 engelske gårde, fordelt over hele England. Og i England var der i den periode, hvor man dyrkede de her testafgrøder, rigtig meget NGO-modstand mod, at man dyrkede gensplejsede afgrøder på markerne. Og NGO'erne gik derfor ud for at ødelægge afgrøderne på marken. Det var raps, og det var majs, og det var roer, de dyrkede forsøgsmæssigt. Og i alle tilfælde, så kom NGO'erne faktisk til at ødelægge den ikke gensplejsede afgrøde, fordi man ødelagde den afgrøde, hvor der var mest bart i marken, det vil sige mindst ukrudt i marken. Og det var faktisk den konventionelle afgrøde, der havde langt mindst ukrudt i marken. GMO-afgrøden var mere beskidt, om man så må sige, hvis man er landmand, hvor der var masser af ukrudt mellem planterne. Så man ødelagde i alle tilfælde GMO-afgrøden, fordi man ikke GMO-afgrøden, fordi man havde en antagelse om, at der ikke var noget natur i den mark, hvor man dyrkede GMO, og det var ikke tilfældet. Blandt andet ser det amerikanske og kanadiske, nordamerikanske landbrug helt anderledes ud, end vores landbrug gør. I Europa ligger landmandens marker typisk ind imellem naturområder. I USA har man ligesom dyrkningsfladen her og naturen for sig. Naturen er primært i nationalparker. I de store dyrkningsområder, både i USA og Canada, er der ikke meget natur tilbage, kan man roligt sige. Det er på primært dyrkning, og man har slet ikke den samme, tanke omkring, at der skal være natur i dyrkningsarealerne, som er en typisk europæisk ting. I USA findes der en sommerfugl, der hedder monarksommerfuglen. Sådan en meget spektakulær, stor, flot sommerfugl, som lever på nogle planter, som hedder mælkeurt, milkweed. Og de planter findes typisk i markkanter rundt omkring de dyrkede marker. Det vil sige rundt omkring marker, hvor der bliver dyrket
herbicidtolerant soja, herbicidtolerant raps og majs, som bliver sprøjtet med glyfosat, stort set alle afgrøder. Og den plante, den er meget følsom over for glyfosat, så planten er stort set forsvundet. Og monarkens larver kan ikke leve på andet end den ene planteart. Det gælder også mange danske sommerfugle. Vores sommerfuglelarver, de er meget specifikke i, hvad de spiser, mens de er larve. Men når de bliver voksne sommerfugle, så kan de suge honning på rigtig mange forskellige planter. Men deres larve kan måske kun leve af nogle få plantearter. Og det vi har set i USA, det er en markant tilbagegang af monarksommerfuglen. Nu er monarken sådan en spektakulær sommerfugl, så der har været meget offentlig interesse omkring, at den er gået så meget tilbage i USA. Men der kunne sagtens være mindre kendte organismer, hvor man måske vil have mindre folkelig interesse omkring tilbagegangen, men der sker tilbagegang. Jeg synes, der er brug for rigtig meget forskning omkring det her. Og så er der jo også brug for det, jeg vil kalde en fælles stillingtagen. Fordi det nytter ikke noget, at altså det her, det er jo en beslutning omkring, hvordan vi vil behandle verden. Det virker nok lidt hul, hvis vi i lille Danmark. Selvfølgelig kan vi have en mening om, at vi ikke vil have GMO ind i Danmark. Men jeg tænker bare på, hvor mange forskellige fødevarer I møder på jeres dagligdag rundt omkring i butikkerne, når I er ude og handle ind. Det vi kalder oprindelsesland, når man tænker på de fødevarer, man står og kigger på, det bliver sværere og sværere at gennemskue, hvor de forskellige butikker de får deres varer fra. Og det klinger bare hul, hvis Danmark de sådan vil isolere, prøver at gøre Danmark GMO-fri, hvis alle vores lande omkring os ikke gør det samme. Fordi vi får jo netop rigtig mange fødevarer fra alle europæiske lande, fra USA, fra Asien. Altså der bliver jo fødevarer ind stort set fra hele verden til hele Danmark. Og så kan man sige, så er det nærmest næsten vigtigere, hvad der foregår ude i Danmark, eller ude i den store verden, end hvad vi selv gør i Danmark, fordi vi er så, så må sige, globaliseret, ikke også? Så vi vil på en eller anden måde blive påvirket af alle de fødevarer. Som en forædlingsteknik, og man kan bruge den til rigtig mange forskellige ting. Og det, der for mig er afgørende, det er, at man bruger den til at indsætte nogle egenskaber i planterne, som fører til en bæredygtig landbrugspraksis. Og jeg synes som forsker ikke, det er bæredygtigt med den store pesticidanvendelse, vi har. Det fastholder et landbrug, som har en negativ konsekvens for miljøet. Men man kunne sagtens forestille sig, at man brugte teknikken til at indsætte egenskaber, som havde en anderledes, måske mere positiv miljøeffekt. Men det vil man så i givet fald skulle undersøge. Jeg vil sige, det er afhængigt af, hvad det er for nogle egenskaber, man bruger den til. Forædlingsteknikken er jeg ikke så bekymret for, men det er afgørende, hvad man flytter af egenskaber, hvordan de bliver, og hvad de udtrykker.
sige, at jeg hedder Knud Thomsen, og jeg kommer her fra Vesterport. Jeg hedder Bette Strandberg. Jeg er seniorforsker ved Aarhus Universitet.